Det vi gør først, det er at tage en lineal blyant, strege op diagonalt på klodsen, så vi har et kryds, hvor vi kan sætte medbringeren fast i. Vi skal nu have sat en medbringer fast i klodsen, så vi kan have den fast i maskinen. Den tager Jakob lige og banker fast i træklodsen her. Det næste der sker, det er at den bliver spændt fast i maskinen. Sætter medbringeren ind i pinolhullet, og pinolen bliver sat fast i den anden ende lige midt i krydset. Og så skal håndtaget spændes rigtig godt fast. Ja, vi skal nu have indstillet hastigheden til langsomste hastighed. Når vi starter med en ny klods, hvor der er skarpe kanter på, er vi nødt til at køre ned i langsomste hastighed. Så man starter med at tage remmen helt af og sætte den i inderste rille for neden, det vil sige det mindste hjul for neden og det største hjul for oven. Sådan. Pas på, at man ikke får fingrene i klemme. Så skal begge låger lukkes, for at vi kan starte maskinen.